Det er sådan en reversering. Ja, vi reverserer. Ikke? Ja. Sådan kører det. Og ja, tak. Bum. Ja, det er ikke en fornøjelse. Ja. Nå, vi sætter luft på, Palle. Gør det. Det virker. Vi prøver lige at købe alt først. Så får vi lidt lidt. Ja, det er ugen over. Så. Siger til dem, vi kører lidt op. Det er sgu da lige meget. Det er lige meget. Han holder der foran nu. Ja, vi kører op. Ja, der lukker den. Og den kører det. Den kører det igen. Ja. Ja, det er fordi motorvand. Hvad? Ja, det er derfor, vi er ude at køre den. Ja, ja. Okay. Ja, det er derfor, vi er ude at køre den, jo, så det er ikke præciserende ikke for det der i hovedet. Vi skal lige have et billede af ingeniørerne her bagved. Så røg jeg damp. Det er godt Lundby. Ja. Nej, det er ikke forholdsvis hurtigt over. Det er med 30'eren, der ryger det meget. Okay. Det er det.